Åh oh, nej, ham der, han er, han er voldsom, han er voldsom. <laughs> kom nu, kom nu, Al. Det var Boris spot du skulle løbe fra, det var ikke ham der. Åh oh, nej, det er jo helt galt det her. Hey, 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 alle sammen, den mandiel her. Og oh, velkommen tilbage til endnu et afsnit Prison. Oh yeah, baby sidste gang, der trænede Sagi, Versing og jeg til at dyste lidt mod Don og hans mafiabanditter. Og det gik jo rigtig, rigtig fint, synes jeg. Vi var rigtig gode. Men vi bliver nok lige nødt til at øve os en lille smule for at være helt knivskarp til sådan en battle mod Don. Og det er jo sådan, at nogle af jer derude har været så gode at give nogle et par hjælpende rap-ord med på vejen. Måske bare så her, jeg har skrevet dem ned i en bog her. Der er en fra Alexandra her, men jeg tænker, at vi måske lige skal have noget, vi lige skal gøre sådan helt klar til, at vi kan kan rappe, og måske skal vi lige have noget rigtig rapmusik på, og hvad ved jeg, måske skal vi lige finde de rette omstændigheder, skal vi lige finde et rigtig godt sted herinde, hvor vi ligesom kan træne det. Det kan være, det bedste sted måske er, heroppe på balkongen, hvor vi ligesom kan stå og rappe ud til folk. Sådan her. Fordi så ved folk bare, at, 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 øhm, at vi mener det seriøst. <laughs> <laughs> Lad os prøve den her. Den er fra Alexandra Marie. Ja. Don Bellini og hans grimme Jimmy lugter ind i... Hmm. Ja, det er bud, Alexander. Tak for den. Det kan godt være, at folk derude ikke sådan helt tog godt imod den, fordi at de smed altså en fiskestang eller en fiskesnør lige i face på mig. Godt, at vi lige skal prøve en anden en. Ja, det, folk er helt vilde. Helt vilde. Helt vilde er de. <laughs> Lad os prøve at se en gang. Hvad har vi mere her? Vi har en fra Anna Øhm, Rap-forslag til Alien. Donny boy, du er ikke så høj, men du kan godt lide at få en lille smøg. Og så går der mega kiksetøj. tøj. Oh! <laughs> Ja, det er bestemt bedre end noget af det, som jeg selv kunne finde på, fordi det, det var ikke lige... Jeg af, sidste gang, hvor mig og i Versinger var i gang, der afværede jeg sådan... Ja, jeg, jeg begyndte at danse i stedet for. <laughs> jeg var fuldstændig blank. Åh, oh, her. Ja. Lad os prøve at se. Vi har nogle stykker. De næste tre er faktisk for Anna Christensen. Er det kun piger, vi har? Det her var for, Det var også for en anden Anna, og her er vi for Alexandra. Det er kun piger, der ligesom har været gode rap til os her. Og oh, lad os se her. Mafia, kig på min bag. Den er så pæn, fordi vi har en spag. Og ikke i dag får du lov til at tage mig og min spag, for det her er min dag. Min fødselsdag. Så Mafia, kig på min bag, for den er så pæn, at den kan sidde på et tag. Yeah! <laughs> wow. Wow, wow, wow. Åh, oh, Anna, hun kan til kram, hun kan til kram. oh, yeah. <laughs> Og oh, tak for den Anna, den var, den var sgu, den var, den var rimelig fin, den var rimelig fin. Åh oh, ja, lad os prøve at se, hun har nogle flere. Hun har den her. Uh, det er rap nummer to fra Anna Christensen. Donny boy, du lugter af mig, og du er så støj, fordi du er en pappegøj. Så kig på mig, for jeg er en støj, og jeg skinner mere end dig, end du overhovedet ser. Oh yeah. <laughs> Lad os bare tage den sidste, fordi det her, øh, det er måske ikke lige en af mine spidskompetencer, men vi giver det et skud, vi giver det et skud. Lad os se her. Det er nummer tre. Donny boy, tag og kig på din hjerne, for jeg er en stjerne, og du lugter af lort og går altid i sort, så giv en lille sportsidiot, der stinker brudt, bla, Så <laughs> det gik helt dårligt. Og beklager de lidt voldsomme ord, men vi rappede lidt, så jeg håber, I kan se bort fra, at, at der blev sagt lidt lort og lidt idiot. Altså, ja, ja, det er jo ikke ondt, men vel. Don er sku... Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger. Don, han er sørme en dejlig gal. Der er ikke noget galt med ham. Vi træner bare, ikke? ikke? Vi træner bare. Hvad er det? Det er godt nok et mindre tv, end det, vi er vant til. Hold da op. Det er da helt galt. <tryk> Nå. Lad os prøve at se, om vi kan glemme de der... Øh Uh, det er jo noget anti-cheat, det er noget anti-cheat. Lad os prøve at se, om vi kan glemme de sådan lidt øh, tossede, eller lidt frække ord for de her raps, den lægger vi ind her. Det kan være, at hver har lyst til at læse de bud, det ved man aldrig. Men det kunne være, at vi skulle træne lidt i nogle af de andre discipliner, fordi det er jo gået op for mig, at jeg sådan lidt ligesom øh, mangler, mangler nogle spidskompetencer herinde i fængslet. Så, så, så jeg må lige komme mig lidt klar til noget af det andet. Lær på lærer. Wow. Hold da op. Jeg kan godt begynde til at gå ned og spille senere ja, sidste gang, der var Saki han var jo noget så vanvittigt til. Eller han påstod, at han kunne løbe med 100 km i timen i hvert fald. <laughs> Men det gik jo ikke så godt uh, forbi ham på i spot der. Jeg tænker, vi måske kan prøve at, at løbe for, prøve at slå på ham og løbe forbi. Lad os prøve at se her. Hvis de nu lige prøver at slå på mig en gang. Lad os prøve at se. Åh, oh, nej, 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 Åh, nej, oh, nej ham der, han er, han voldsom. Han er voldsom. <laughs> kom nu, kom nu, vel. Det var Boris du skulle løbe fra. Det var ikke ham der. Åh oh, nej, det er jo helt galt det her. Oh, det kan være, jeg overlever. Nu der lige en, der lige kommer ud. Oh, ham der, han kunne have slået mig ihjel. <laughs> han kunne have slået mig ihjel. Hold da op. Grænsdyr, han har lidt af et bæst, ham der. Mm. Det er ikke så godt det her. Det er det altså ikke. De der vagter gør ikke... Åh, oh, det gør de noget der. Jeg tænker, vi måske kan prøve øhm, nogle replikker i stedet for, måske, fordi det virker ikke som om, at jeg har så meget held i at løbe fra de der... Jo, ved jeg hvad? vi kan godt vi, vi prøver lige. Sådan der. Kom her. Ej! <laughs> David. <Damn it! laughs> jeg var ikke meget bedre end Takki. Nej, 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 nej. <laughs> Okay. Jeg ved, at jeg, ved, jeg kan gøre det bedre. Jeg ved, jeg kan gøre det bedre. Og hvad er det her? Hvad er det her? Øhm, klik her for en link til youtube kanal, Så er der Mandiel, så er der værsinger. Brian Musen, Freak og sagi Hold da op, det ser da fancy ud, hva? Lad os se Så er der lige plads til en mere hud Jeg kunne godt tænke mig, at mit hoved måske var der to gange freak Jeg tænker, at øh, det, det ville være rigtig, rigtig fint Hvis, øh, hvis du gjorde det <laughs> det kunne da godt lide Prøv at se, så har han placeret sig selv Og Brian lige er inde her i midten Jamen det er også okay, det er jo ligesom uh, øh, konger Men så ligger mig og værtsinger lidt herude på fløjen vi, jeg, synes, jeg synes måske godt, vi lige kunne have en el mere herover. Det vil jeg blive rigtig glad for Sådan den freak Den fikser du lige Så er du sgu sød <laughs> oh, ja. Okay, jeg er klar Nej, lad du være Det må kunne lade sig gøre Det må kunne lade sig gøre Nå, lad mig prøve at se. Altså, de, de, de må altså... Lad os jeg at se. Lad os se, hvis jeg nu... Okay, nu kommer han, nu kommer han. Yes! Kan jeg løbe fra ham? Kan jeg løbe fra ham? Prøv lige. Jeg tror stadig, vagten er med mig. Vagten er stadig efter mig. Oh, no, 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 no. Han indhenter, han indhenter. <laughs> oh, nej, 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 nej. Boisbot, hjælp mig, hjælp mig, Boisbot. Mm. Åh, oh, han kommer helt ned den anden. Prøv at se, han kommer helt ned den anden. Prøv at se. Hold da op, man kan jo bare tage dem. Jeg ved ikke, hvor langt væk. Wow, prøv at se. Han er jo helt vild for at få et stykke med el. Damn. Åh, oh, prøv at se. <laughs> wow. Det vidste jeg altså ikke, man kunne det her. Jeg vidste ikke, at man kunne få dem til at følge efter en så længe. Damn. Okay, det er vi simpelthen nødt til at prøve igen, det der. Vi skal se, hvor langt væk vi kan få dem. Hold da op, det var vildt det der. Det, det tror jeg skal godt nok ikke, uh, Saki, han kan gøre kunsten efter. Det, der går lige en udfordring ud til dig, Saki. Det gør der altså lige. Men jeg tror, vi skal gøre det nede ved Boys Bot. Og hvad er det der? En chaining sted? Okay. okay. Det har jeg godt nok ikke set før. Men jeg tror, vi er nødt til at prøve med Boys Bot. Så skal vi se, om vi kan løbe rundt om om vi kan tage en runde derude ved Bob Marley, fordi så tror jeg ligesom, at jeg kommer i god, god form, hvis jeg gør det. Nå, men prøv at se. Så nu prøver jeg at slå på en af de andre, og så prøver jeg at få Boris Bot til at løbe efter mig. Ja, prøv at se her. Nu lige prøver at... Da Sådan, okay. Så burde Boris Bot være efter mig. Yes, Boris Bot. <laughs> prøv at se. Nej, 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 hvor er det vildt, man kan få dem til at løbe efter sig. Hold da, han er jo helt rundt forbi. Lad os prøve at løbe ned i vandet. Lad os prøve at løbe ned i vandet og se, om han følger efter. Det gør han. Åh, oh, hvad skete der? Hvor blev Bois Bot af? Hold da op. Jeg tror, jeg tror vi fik Bois Bot til at gå... til at blive helt rundt forbi. Damn. Det vidste, jeg, det vidste jeg altså ikke, man kunne det her og lige er nødt til at høre, om det er meningen, at man skal kunne det her. Jeg kan ikke lige slå mig ihjel. Sådan, tak. Super. Jeg <laughs> er vi nødt til at Jeg nødt til at teste noget mere, hvor vi kan få dem til at blive rundt de her vagter. lad os prøve at se. den vagt der fik vi til at løbe med hele vejen derned. ej, jeg, var alt for langsom, jeg var alt for langsom Åh, jeg skulle gerne bo i spot efter mig nu Lad os prøve at se Ja, det har jeg, super, han er der Uha, -huh, uha, -huh, uha, -huh, uha, uha. Jeg bliver helt rundt for videre. Prøv at se. Bliver en reset? Bliver en reset? Der skete et eller andet mere. Okay, vi bliver nødt til at gå ind og kigge. Øh, der, der skete et eller andet med Bois Body i hvert fald. jeg tror ligesom, han reset. Det virker sådan. Wow. Der kommer også lidt lag der, så er det. Jeg ved ikke, om det var mig, der gjorde det. Det håber jeg ikke. Nå, men jeg fik noget kylling af en. Tak for det. Tak for det. Sådan. lad os prøve at se. Det, jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, hvor... hvad skal der til, før at Boris han ikke kan følge mig mere? Lad os prøve at se. Jeg har en idé, vi er nødt til at teste. Men vi er nødt til at have nogen at slå på for at teste. Øhm, kan du komme herud? Kom herud, Emil. Kom her. Kom her. Yes. Kom herud. Jamen, det er pænt, er dig. Men kom, kom herud. Tak. Kom herud. Ja. Fordi så løber jeg væk. Nej, åh, jeg holdt den forkert knap. <laughs> Om her Mike, eller Mikkel, undskyld, ikke Mike. Mikkel, han har givet mig de her sådan stærk kål. Det var også ham, der prøvede at give mig dem før, da, da jeg slog på dem. Jeg tror måske lige, vi skal prøve at sælge dem en gang. Æh, bare lige fordi, at jeg synes, det, det er, det rigtig pænt, at han har givet mig de her. Jeg har ikke lyst til at ligesom bare smide dem væk, så det kunne være, at jeg kunne måske sælge dem her i Mad Chemist. Lad os prøve at se. Nej, der kan man kun man kan ikke sælge. Man kan kun købe. Kan man sælge dem herinde måske? I det normale? Øhm, jeg vil jo gerne have noget ud af dem her, han har givet mig. Lad os prøve at se. Det kan vi godt. Vi kan sælge her. Ja, Lige der, hvor Mikkel står. Åh oh, ja. Det var pænt af Mikkel. Tak skal du have, Mikkel. Du ligner lidt Gun. Åh ja. Lad os prøve at se, um, om vagten rent faktisk kan følge en. Lad, os lige, lad os se, er der nogen, vi kan slå på? Kom herover, kom herover. Sådan, okay, så følger jeg vagten mig. Super, lad os prøve at se, hvad hvad kan vi få ham til? Lad os se, øhm, han burde ikke kunne følge mig ind i en celle, men det jeg rigtig godt kunne tænke mig at vide, det var egentlig, um, det er fordi, jeg kan jo godt komme ind i en vagtstue, hvilket jeg er sikker det må jeg ikke, det må jeg ikke. Men lige i dag, der bliver vi nødt til at prøve. Lad os prøve at se her. Vi skal prøve, prøve at se, om vagtbotten kan komme derind. Ej, jeg nåede det ikke. Jeg nåede det ikke. Så tæt på. Så tæt på. No, Jeg bliver nødt til at prøve igen. Okay, jeg prøver igen. Jeg skulle gerne have, have vagten efter mig nu. Så nu skynder jeg mig simpelthen ned og prøver at gøre det samme igen. Åh, <laughs> oh, her. Jeg vil bare så gerne se, om jeg kan komme ind i en Om jeg kan nå ind i en og om jeg kan stå derinde i sikkerhed. Fordi det ved jeg virkelig ikke, om jeg kan. Så det, det er sådan lidt spændt på at se. Oh, han kommer ind, han kommer ind. Oh, goddammit. Damn. damn. Hmm, det virker ikke, som om jeg kan løbe. Hvor nok, når... Wow, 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 Holy. Beep. Det er mange discs. Wow. Um. Lad os prøve at se. Kan vi... Det, det, det er virkelig mange discs, det her. Hold da op. Um, okay, lad os se Mikkel. Okay, vi bliver nødt til at prøve at gå over og se, om vi kan spille. Se, vi kan få Mikkel med. Um, det er godt nok mange disk. Det havde jeg altså ikke lige regnet med, at han smed så mange disks her. Lad os prøve at se. Nu prøver vi bare at spille så hurtigt vi kan. Uh, lad os se, hvad får vi? Hvad får vi? Yes! Præmie. 15.000. Hold da op, det er godt nok vildt. Mikkel, han er mega sød ved os i dag. Hold da op. Sådan, penge, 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 penge. Gønner mig lige at smide alle de her ned på hotbaren her. Åh, oh, ja, det er et godt tidspunkt, vi er inde på lige nu. Mikkel, han kommer lige ind, og så giver han bare virkelig mange guldpolletter. Sindssygt mange guldpolletter. Indtil videre, der har vi kun fået penge, og det er rigtig godt. Så kan det være, at vi kommer lidt længere op. Sådan øh, uh, Det er længe siden, jeg rent faktisk har samlet ting herinde, eller samlet penge herinde. Der fik at vi snibholdt efter os. Hold da op. Fedt, mand. Det virker som om Mikkel han holder udkig for os lige nu. Så det er rigtig, rigtig pænt af Mikkel. Så tusind tak til dig, Mikkel. Du er sgu en guldermand. Det er nu. Det kan være, jeg skal sende Mikkel efter Don Bellini. det virker som om, at han har styr, han er styr på det hele. er det lyder som om, der er beef derude. Det lyder som om, der er beef. Jeg håber, Mikkel klarer den. Jeg, håber, Mikkel klarer den. jeg prøver i hvert fald at spille så mange... Prøv at spille så meget, som jeg overhovedet kan herinde. Lad os se. Jeg tror kun, jeg kan åbne en af gangen, desværre. <laughs> det kunne være fedt, hvis jeg bare kunne sige, kør dem alle sammen, kør dem alle sammen. Bare give mig moneders. Okay, der fik jeg to gange ingenting, men man kan vel heller ikke være lige heldig hver gang. Okay, okay. Kom nu, kom nu, kom nu. Vel. Du kan gøre det her, du kan gøre det her. Jeg ved det, du er sindssygt god til at spille herinde. Okay, tre gange ingenting, det er ikke så godt. Men Vi havde også en rigtig god start, synes jeg. En rigtig, rigtig god start. Det kan godt være, at det lige har jinxet os selv lidt er ikke så godt, der. Kom så! Kom så, Du kan gøre det! Du kan gøre det! Kom så! Yes, okay, der var penge der. Der var penge. Godt. Så skal vi lige have resten ned på hotbarn her. tror du, Mikkel, det kommer ind der? Godt nok. Mikkel, du kan bare det der. Men, men nu håber jeg altså ikke, at Mikkel kommer med flere disks, fordi uh, jeg er mega bange for at stå her med alle de her disks. Og ham der Goon derude, han, er... Øh han er også, eller det er ikke Gun, det ved jeg godt, <laughs> men det, det er jo bare skinnet minder mig en lille bit smule op. Så det er sådan, det er lidt specielt. Oh, kan du lige gå væk, Goon, Masterman? Åh, oh, jeg tror, det lækker lidt det hele. Lækker det? Jeg tror, det hele lækker lidt. Øh, er det bare mig, eller hvad sker der Okay, nu sker der noget. Hold op, det var da et, godt nok lidt af et det der. Wow. Sådan. Der var en, der prøvede at slå på mig der. Jeg skylder mig. Jeg skylder mig, Mikkel. Jeg skylder mig. Jeg skal nok nå at bruge alle dine poletter. <går> jeg skynder mig. Hold da op. Nå okay. ja. Sådan, fire poletter <tør> tilbage. Det er godt nok også længe siden, jeg har spillet herinde. <går> Hold op. Okay. Lad os se. Wow. Jamen, jeg har jo mig næsten et inventory fuld. Altså, det er jo helt sindssygt så mange poletter, han gav mig. Aldrig nogensinde fået så mange poletter på en gang, altså, mens jeg bare stod ude i det åbne. Det er jo helt latterligt vildt, altså. Det er det, altså. Hvad vi har fået? Det er gået, det er gået sådan meget godt. Mikkel, han er jo et bedst mand. Prøv at se. Så har vi ham der, Tossen, der hopper derop. Nu hakker det lidt igen. Hmm. Det kan også godt være, bare det er bare, fordi han står derop. Lad os prøve at se. Øhm. Det virker ikke, som om det er derfor. Det virker, som om det hakker lidt. Det kan være, at der lige er sådan, at nu siger at nu slapper du lige af. Nu har du spillet så meget. Nu, nu vil vi gerne lige have en pause. Hmm. <laughs> hmm. Prøv at se. Okay, det virker den ikke. Det virker som om, at det måske bare er plug-inet, der Nej, Ej, jeg ved det ikke. jeg skal ikke gøre mig klog på det. Mikkel, han er et bæst mand, det er han. Hvad står der her? Nu bliver vi nødt til at gøre det lidt større. Lad os prøve at se. Chat Du skal bruge en nøgle. Jamen, jeg har en nøgle. Så gør vi sådan der. Bum, bum. Jeg har en nøgle. Hallo? Mhm. Mm så prøver jeg bare at blive ved sådan her. <laughs> det må virke på et eller andet tidspunkt. <laughs> det er jo he det er helt tosset. Den vil slet ikke lige nu. Hold da Hvad hmm. står det? så ud som om til at du glitcher. Jeg glitcher dig ikke, freak. Nu må du da lige... Jeg prøver at spille ind i dit casino. <clears throat> uh, sneak og block med dit sword for ikke at blive kicked. What? Jeg har jo ikke engang et svær, jeg har en på let! Slap da af, mand. <laughs> jeg prøver lige at reload. Ja, igen, lad os se. Nej, det virker ikke som om, at jeg kan få lov til at spille. Øhm. Hmm. Det var da mærkeligt. Jeg er egentlig på ramt en kvistænd. Det kunne jeg godt. Nice. Jamen, hvad sker der? Hallo? Nå. Jeg kan ikke få lov til at spille lige nu. Nå, det er da ikke nok, jeg ved. Men tusind tak, Mikkel. Det var rigtig pænt af dig. jeg slår mit hjelm med en disk. Jeg slår mit hjelm med en disk. Nej, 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 nej. Åh, Okay, det var rimelig vildt. Det var rimelig vildt. Jeg slår mit hjelm med en disk. Jeg skynder mig lige væk. Okay, jeg skynder mig lige Godt, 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 godt. Wow. Hold op. Tænk, jeg kunne... Tænk, at han var så lav på liv, at man kunne slå mit hjelm med en disk. Det var helt tosset. Men jeg gemmer de sidste, sidste, disk her, fordi at jeg kan ikke komme til at spille lige nu, ser ud til. Jeg ved ikke, om det er, fordi serveren lagger, eller om det er, fordi jeg spiller for meget. Eller jeg, ved ikke, hvad. jeg ved faktisk ikke, hvad problemet er. Så det er sådan lidt, det er lidt tosset. Jeg har faktisk noget, som jeg lige vil teste som det sidste aften. Det er, fordi der er en, der har skrevet til mig flere gange, om jeg kunne være sød at tjekke, om den der gang Brian og Molle lavede. Nu prøver jeg lige at lidt mindre. Det var noget med, de havde en gang herover på et tidspunkt. Uh. Jeg mener, der har sendt mig et link til deres video, da de lavede den, og det var noget med, at de havde en gang hernede, og den er sådan set stadig. Noget af den er i hvert fald. Hold da op. Wow. Det var da helt vildt.